skal tænke over det, ikke? Ja, vi tager den igen. Ja, cut it! Vi er gode til at rumme alle. Ja, okay. Vi starter filmen forfra. Hvad? Store problemer. Og Der skal nok lige klippes. Jeg har glæden af at have 8. C. Det er en rigtig god klasse. 8. C er en rigtig dejlig klasse at være i. Peter sagde, at det kan være, at vi tager dig fra, og så kan du komme over og få 9. klasse, fordi de manglede en lærer. Nej, det gør vi ikke. Jeg beholder 8. C. Det er super sjovt at være i den her klasse. Man er bare rigtig glad for at komme ind i den her klasse. Jeg synes, det er en god klasse at komme ind i. man kan altid have det sjovt. Nogle rigtig rare børn at være sammen med. Rare mennesker, der er derinde. Jeg synes, det er en god klasse. Og jeg mener det helt alvorligt. Når de går ud af 9. klasse, så ved jeg ikke, om jeg har lyst til at være lærer mere. Vi har været sammen, siden vi var helt små. De har en god form for humor. Jamen, 8. C fortjener helt klart at vinde den her konkurrence, fordi det er sådan en dejlig og behagelig klasse at være inde i. De kan godt tåle lidt gas. Når de har vikarer og nye lærere, kommer de altid bagefter og siger, hold da op, sikke en sød klasse. En god stemning. Det er altså sjældent, at det fungerer så godt, som det gør inde i 8. C. I 6. klasse blev skolerne i vores kommune delt op i 2 store skoler, hvor der kun skulle være overbygninger på nogle af de små skoler. Vores skole var så en af de skoler, der tabte sin overbygning, så vi fik at vide, at vi skulle flytte skole. Vores skole hørte til den skole, der hedder Sydskolen, men de skoler, vi kunne flytte til med overbygning, de ville ikke lade klassen blive sammen. Og det besluttede vi os for, at vi gerne ville. Så vi ville gerne gå på en af de skoler, der var i Nordskolen, hvor vi kunne få lov at blive sammen. Så vi blev nødt til at kæmpe for klassen til at blive sammen, og til sidst fik vi et brev fra kommunen, der sagde, at alle elever i 6. klasse på vores skole måtte gerne flytte til Højby skole, som er en Nordskole. Så til sidst fik vi lov at blive sammen. Godt. Det var sådan set bare det.